صلوا على محمد وآل محمد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Titlen lyder således: Kend din test. Det er sådan, at livet og verden er bygget på en bestemt måde, og der er et motiv, og der er en årsag bag livet. Og årsagen er selvfølgelig, at der er den her test, som vi skal bestå, som Allah subhanahu wa ta'ala, han hjælper os med at bestå, ved at skabe 2 profeter. En ydre profet, som er den profet, som er synlig og går rundt og inviterer til det gode. Og så har vi så den indre profet, det vil sige vores egen hjerne, vores logik. Så derfor er det meget vigtigt at tage stilling til, og at filosofere og at undersøge motivet bag livet, som er testen. Hvordan skal vi forholde os til den her test? Hvad skal vi gøre for at bestå den her test? Eller hvad skal vi være opmærksom på? Så derfor så har jeg valgt, at vi skal tale om det i dag. Dispositionen lyder således, at vi starter med at fortælle lidt om verdens struktur, med udgangspunkt i Koran og filosofi. Og så kommer vi ind på forskellige individer med forskellige roller. Der kommer jeg så ind på, hvad det egentlig skal betyde, med udgangspunkt i Sunnah. Så vi har de her 3 forskellige kilder: filosofi, rationale, og så har vi Koran, og så har vi citater. Og så en konklusion, spørgsmål, svar og en diskussion. Yes. Så livet er skabt således, at mennesket kommer igennem forskellige oplevelser, forskellige stadier. Mennesket oplever opture, og mennesket oplever nedture. Betyder det noget? Er det symptomer på noget? Kommer an på, hvem du spørger. Så islamisk set, der vil vi sige ja. Det at du kommer igennem noget hårdt, og det du kommer igennem noget let, opture og nedture, det har alt sammen en betydning. Det har en fortolkning. Det er symptomer på en tilstand. Så har vi Koran, som vi tager udgangspunkt i, og hvor Allah subhanahu wa ta'ala, han siger i suratul Anbiya, vers nummer 35, Bismillahirrahmanirrahim, وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً. Det vil sige, at Allah subhanahu wa ta'ala, han giver os en test, både når vi har optur, det er en test, og både når vi har nedtur, når vi går igennem nogle problemer, det er også en test. Han vil gerne teste os. Derudover så siger Allah subhanahu wa ta'ala i surat Al-Imran, vers nummer 179, Ma kana Allahu liyadhara al-mu'minina ala ma antum alayh, hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger ikke bare, at vi skal leve helt normalt, og så bare tro på Gud, og så er det bare det. Nej, han vil gerne sortere os. Han vil gerne vide, hvem der er de beskidte, og hvem er de rene. Ud fra vores handlinger, ud fra vores intentioner. Imam Ali a.s. han siger også i Nahjul Balagha, hvor han citater, de blev samlet. Der siger han, Ayyuhan nas, o folket, Inna Allah qad a'adhakum min an yajura alaykum, wa lam yu'idhkum min an yabtaliyakum. Det at Gud han giver os en test, det skal ikke forstås på den måde, at han vil uretfærdigt behandle os. Han vil ikke smide noget på hovedet. Det er ikke fordi, at han gerne vil smide et problem, og så bare sige, okay, du fortjener det her problem. Det er ikke sådan, det er. Gud han sender dig et problem, og så siger han, det er en test. Jeg vil gerne se, hvordan du handler. Så når han giver dig også nogle gode ting, så er det også for at eksaminere dig. Han vil gerne se, hvordan du handler. Og selvfølgelig så er det ikke sådan, at Allah subhanahu wa ta'ala, han er subjektiv på den negative måde, forstået på den måde, at han gerne vil have os til at falde. Han vil gerne sortere os, det er rigtigt, men han ønsker for os det bedste. Det er ligesom en lærer. Når du har en lærer, og du skal til eksamen, så siger læreren også til dig, at du er nødt til at gå igennem den her eksamen. Og vedkommende ved godt, du kommer til at blive nervøs. Du kommer til ikke at sove i nat, og så videre, så videre. Du kommer til at få det dårligt, men i sidste ende, så vil han dig det bedste. Han vil bare lade dig bestå, så du kan få dit diplom.
Det er det samme her i dunya. Vi har også vores midlertidige test for at indtage al-akhirah, som er det sidste liv, det næste liv. Og for at indtage og for at bestå den her test, så er vi nødt til at komme igennem, nogle vanskelige handlinger og nogle vanskelige oplevelser, såvel som nogle gode oplevelser. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger også i Koranen, i suratul Ankabut, der siger han, Bismillahirrahmanirrahim, Alif Lam Mim, Ahasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wahum la yuftanun. Tror folket virkelig, at de bare kan slippe ved at sige, vi tror på Gud, færdig arbejde, uden at de bliver testet for disse ord? Fordi det er rigtig en meget betydningsfuld sætning. Det er en stor anerkendelse, at du siger, jeg tror på Gud. Så det skal bevises. Det er et postulat indtil da. Så når du så beviser det, så har du opnået det som, eller så har du bestået din test. Så Allah, han siger, tror disse folk virkelig, at livet foregår på den her måde? At du bare kan slippe ved at sige, at jeg tror på Gud? Det er ikke sådan, det er. Derudover, så har vi også et citat, som jeg også gerne vil læse op, hvor der står, at i den hellige Koran, der siger Allah subhanahu wa ta'ala i suratul Mulk, vers nummer 2, der siger han, Alladhi khalaqa al-mawta wal-hayah liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Allah subhanahu wa ta'ala, han har skabt livet, og han har skabt døden. For hvad? Hvorfor? For at se, hvem af jer, der handler bedst. Hvem er jeg, som der kan reagere bedst ud fra bestemte situationer? Så han kaster nogle problemer ud til os, og så vil han gerne se, hvordan vi handler. Og problemer, det kan også være noget positivt. For eksempel, han gør os rig. Det kan også blive betragtet som en test og et problem. Fordi, hvordan skal du forholde dig til det, at du har så mange penge? Det er også noget, vi kommer ind på. Derudover så siger... Nej, det er senere. Det lader være senere. Men yes... Et andet motiv, verdens struktur, den er bygget på den her måde, er det som jeg har nævnt, men den er også bygget på en anden måde. Og den her anden måde siger, at okay, vi skal have den her test, og de her forskellige eksamener, og de her forskellige problemer, dem skal vi møde af en årsag, og det er, at vi skal være nede på jorden. Forklaringen er af selve imamen, fred være med ham, hvis jeg læser det op, så vi også får mere kendskab til vores citater, inshallah. Yes. Det er sådan, at profeten sallallahu alaihi wa alaihi, han har sagt de her ord i Biharul Anwar, der siger han, Lawla thalathatun fibni adam ma ta'ta'a ra'sahu shay. Hvis det ikke var for disse 3 ting, som jeg nævner nu, så vil mennesket altid være ophøjet, og det vil altid spille stor, og vil altid være, søge imod magt, og søge imod en grådighed, og det vil aldrig falde ned på jorden, aldrig være ydmyg. Hvad er de her for nogle 3 ting? Al-marad, sygdom, wal-maut, døden, wal-faqr, fattigdom. Så hvis det ikke var for sygdom og døden og fattigdom, så havde vi gået helt amok. Så det er de her 3 faktorer, som sætter os på plads, og lader os falde lidt ned på jorden. Og det er også en form for test, at der er en sygdom, at der er fattigdom. Hvis du bliver ramt af en sygdom, så kan det være det, fordi at motivet er, at du har været alt for ophøjet, og du spiller alt for stor, og tror, at du er mere, end du virkelig er. Så Allah subhanahu wa ta'ala, han har ramt dig med den her sygdom, for at du skal huske ham og komme ned igen på jorden. Falde ned. Yes. Så har vi det andet punkt. Så det var egentlig filosofien ud fra det islamiske perspektiv, at vi skal være ydmygende. Det er motivet bag testen. Og så er det også en positiv subjektivitet fra Guds side, at han gerne vil føre os mod Jannah. Han vil gerne give os en belønning. Men for at der skal være en årsag for den, så skaber han en årsag, nemlig en test. Og siger, okay, ham her, han har bestået den, så derfor fortjener han paradiset. Så har vi så de her forskellige individer med forskellige roller. Hvad betyder det? Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.
det er jo sådan, at livet det er en test. Men i det, at livet det er en test, så inkluderer det også rigtig mange ting. Og man kan selvfølgelig ikke være en del af alle de her test. Du har dine egne omgivelser, du har dit eget miljø, så skal du forholde dig til dit miljø. Så det er en meget unik situation. Så man skal egentlig bare analysere sin egen situation, og så skal man spotte sig frem til, hvad kunne der være at teste her inden for mit område. Og det gør man simpelthen ved at være oplyst, ved at læse i bøgerne, så man ved, hvad der er halal og hvad der er haram. Så når man så møder lignende situationer, så ved man, okay, det her, det kunne godt være Guds test. Hvordan skal jeg handle? Det skal jeg lige huske. Så derfor kan man ikke sige, at livet er en test med et svar. Med et facit. Det kan vi ikke sige. Der er forskellige mennesker, og så er der forskellige roller, og forskellige opgaver, og forskellige pligter. Så jeg har mine egne pligter, og I har jeres egne, osv. osv. Det er meget individuelt. Man skal selv analysere det, men altid ud fra vores fælles kilde. Koranen, rationale citater, osv. Hvad kan Allah subhanahu wa ta'ala for eksempel byde på at test? Det kan vi for eksempel, ud fra vores citater og vores vers fra Koran, så kan vi tage nogle eksempler op, som måske er hyppige. Lad os læse lidt fra det her citat, hvor der bliver nævnt lidt. Der bliver nævnt et eksempel, som mange de bliver ramt med, og det er, hvor Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, jeg skal lige finde det. Det der. Yes, hvor Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, innama amwalukum wa auladukum fitnah. Og så siger Imam Ali a.s. han forklarer det. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger jo i Koran, at jeres penge, jeres rigdom og jeres børn, det er en fitna, det er en test til jer. Så forklarer han og siger, wa ma'na dhalik, annahu yakhtabiruhum bil amwali wal aulad, liyatabayyan as-sakhita li rizqih, wal-radi bi qismih. Han siger, motivet bag det er, han vil gerne se, om vi er taknemmelige eller ej, om vi er tilfredse eller ej. Så det kan godt være, at du får nogle børn, som ikke adlyder dig, og som ikke opfører sig ordentligt. Så vil Allah subhanahu wa ta'ala gerne se din reaktion. Begår du så kufr? Klager du så? Eller prøver du at tænke rationelt og tænker, okay, hvordan kan jeg løse det her problem, i stedet for at tænke negativt hele tiden. Hvis du får en god velsignelse, et godt barn, hvordan vil du så reagere? Vil du så være utaknemmelig, fordi at barnet ikke er perfekt? Eller vil du sammenligne barnet med andre og tænke, okay, det her det er altså fint nok, men jeg vil selvfølgelig stræbe efter at gøre barnet endnu bedre. Altså hele tiden reagere positivt. Det kunne være en test, og der er mange, der falder i den her test, med hensyn til rigdommen især, hvor de får en hel masse penge, og så hjælper de ikke de fattige, eller de bliver meget egoister, osv. osv. Det kan også være på vores plan, hvor vi får lidt penge, og så siger vi farvel til vores venner, så der tabte vi allerede vores test, fordi at vi hellere vil gå med nogen sindslignende, eller med samme økonomi. Kan der være andre former for test? Det kan der godt. Et andet citat forklarer. Det er Imam al-Hussein a.s. Han har sagt de her ord. Og det omhandler Ashura-historien. I Tuhaf al-Uqul, en bog meget velkendt af al-Allam al-Majlisi, der står der, Imam al-Hussein a.s. han sagde, da han var på vej til Karbala, så sagde han, inna nasa abidu dunya, wa dinu la'iqun ala al-sinatihim. Han siger, folket, de er slaver. Til hvem? Til Allah? Nej, til den her dunya, til verden. وَالدِّينُ لَعِقٌ عَلَى أَلْسِنَتِهِمْ. Og religion, det kommer kun til udtryk verbalt hos dem, mundtligt hos dem. يَحُوطُونَهُ مَا دَرَّتْ مَعَايِشُهُمْ فَإِذَا مُحِّصُوا بِالْبَلَاءِ قَلَّتْ دَيَّانُونَ. Så siger han, der er så mange religiøse verbalt, men når der så sker problemer, så kan du se, hvor meget antallet bliver reduceret fuldstændigt. Vi får rigtig, rigtig få religiøse tilbage. Så en test, hvad kan det være? Pointen bag det her citat er, at lige nu, der har vi anerkendt noget meget stort. Vi anerkender, at Allah subhanahu wa ta'ala eksisterer, og vi skal følge hans vej.
Det er noget meget stort. Så nu skal vi bevise det. Vi skal lade det komme til udtryk med vores manerer, med vores handlinger, med vores tankegang, med den måde, vi opfører os over for folket med osv. Det er en meget stor opgave i sig selv. Og det er jo en test, som egentlig rammer os alle. Så vi kan sige, okay, hvis du ikke har penge, så det her vers omhandler ikke dig. Hvis du ikke har børn, så omhandler verset heller ikke dig. Men alle muslimer, der omhandler det her citat netop os alle. Fordi vi påstår jo, at vi er muslimer, og derfor så skal vi allerede bevise noget. Så det er i hvert fald en test. Og så er der selvfølgelig rigtig mange forskellige eksempler, som du selv kan drøfte lidt med. Du skal analysere det ud fra dit eget liv. Det er forskellige individer med forskellige roller. Så er der nogle mennesker, de får rigtig mange problemer i livet. Så begynder de med at klage rigtig meget. Men hvordan skal man forholde sig til det? Dit barn får kræft, må Gud forbyde. Eller du får kræft, må Gud forbyde. Eller du kommer igennem nogle problemer, som du slet ikke havde set komme. Og de stopper aldrig. Yani lige efter du har løst det her problem, så indtræder det næste problem i dit liv. Hvordan skal du forholde dig til det? Lad os se, hvad Ahlul Bayt alaihimussalam, de optimistiske folk, de siger. De siger noget lignende, som os socialister, de også nogle gange siger. De tungeste skuldre skal bære de tungeste byrder. Det vil sige, at når du får en hel masse problem, så er det faktisk godt. Det betyder, at dit ansvar er større, og du er mere elsket hos Allah subhanahu wa ta'ala, modsat andre, eller sammenlignet med andre. Lad os prøve at læse lidt. Vi har for eksempel det her citat. Citatet er af Imam Ali alaihi salam i bogen Biharul Anwar, hvor han siger, Innal bala'a asra'u ila al-mu'min at-taqi min al-matari ila qarar al-ard. Han siger, når Gud han vil sende problemer til den troende muslim, så sender han ham så hurtigt problemer, og så hurtigt, at selv regnet, dens hastighed, den vil være lavere end disse problemer. Det vil sige, at når regnet falder ned på jorden, hvor lang tid tager det? Ikke særlig lang tid. Allah subhanahu wa ta'ala, han vil give en højere hastighed ud af problemer til dig. Det vil han sende ned til dig. Hvis du er en troende, så det er et symptom. Hvis du har mange problemer, så skal du være optimist og tænke, okay, så kan det faktisk være, at jeg er en mu'min. Et andet citat har vi også, som også forklarer yderligere, af Imam al-Baqir alaihi salam. Han siger også i Biharul Anwar, Innal mu'mina yubtala bi kulli baliyah. Der er nogle folk, de siger, hvis han var troende, så havde det ikke sket for ham. Hvis han var troende, så havde folket ikke overtrådt deres grænser over for ham, eller så havde de ikke begået indbrud i hans hjem. Så det viser, at han ikke er troende. Han læser ikke særlig meget Koran. Han praktiserer ikke islam, siden at de kunne gøre sådan og sådan imod ham. Men det passer ikke. Imam al-Baqir alaihi salam, han siger, en troende kan komme igennem alle former for problemer, uden undtagelse. Så det skal vi også tage til os. At vi skal aldrig hurtigt bedømme og sige, okay, fordi at den her krænkelse trådte i kraft hos vores bror, så siger vi, okay, jamen så må det betyde, at Gud han ikke elsker ham. Gud han kan ikke lide ham. Det er der rigtig mange, der siger. At hvis Gud han elskede ham, så havde det her ikke sket for ham. Men det passer ikke. Det kan sagtens være en kærlighed til Allah. En kærlighed fra Allah til selve personen. Det er en test til personen. Hvordan vil personen reagere? Det betyder rigtig meget. Derudover, så det er fordi det her emne, det er meget detaljeret, så jeg har udvalgt nogle citater, som jeg har markeret. Og så har vi profeten sallallahu alaihi wa alihi, han siger netop det her, som jeg lige sagde. Ma karuma abdun ala Allah illa zdada alaihi al-bala. Hvis Gud han elsker dig, så vil han sende dig en hel masse problemer, og se hvordan du reagerer. Og hvis han elsker dig endnu højere, så vil han sende dig endnu flere problemer. Så jo mere eller jo højere han elsker dig, desto flere problemer vil du egentlig få. Nabi Ayyub alaihi salam, præcis. Så derfor så skal vi være meget opmærksomme og påpasselige,
Når vi får et problem, så lad være med at klage med det samme. Tag stilling til det, tænk på det rationelt, søg tilflugt i Koranen, i citater, hvordan skal det her problem blive løst. Det er en positiv ting. Hvis du består testen, hvis du kan løse det her problem, så får du en vis belønning af Allah subhanahu wa ta'ala. Helt til sidst, så skal vi også huske, der er forskel mellem at klage og at lave dua. At lave dua, det betyder, at du egentlig også takker Allah subhanahu wa ta'ala. At du taler med Gud og siger, Gud, hjælp mig med at løse det her problem. I stedet for at have den her negative attitude og sige, Allah, hvorfor gav du mig det her problem? Det er ikke fair. Jeg er meget troende og så videre. Det skal du ikke bruge som argument over for Allah subhanahu wa ta'ala. Og det er sådan, at vi har nogle citater, der fortæller, at hvis du ser et handicappet menneske, hvordan skal du så reagere? Et handicappet menneske betyder også en person, som har været igennem et problem, har fået den her test generelt set. Vi har citater, der siger, at Allah han sender testen og problemerne gennem din krop også. Så hvis du bliver handicappet, så er der også en form for test af Allah subhanahu wa ta'ala, hvordan du vil reagere. Vil du være taknemmelig eller ej? Yes, det er sådan, Imam Ali alayhi salam, han siger, قُلْ عِنْدَ كُلِّ شِدَّةٍ لَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ الْعَلِيِّ الْعَظِيمِ. Han siger, når du får et problem, når du går igennem et problem, så sig, لَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ الْعَلِيِّ الْعَظِيمِ. Det betyder sandelig, ved al styrke kun tilhører Allah subhanahu wa ta'ala, og jeg er intet uden hans styrke. Så med Allahs styrke, så kan jeg løse det her problem. Et andet citat siger også, at du skal sige alhamdulillah, når du møder et handicappet menneske. Og hvis du gør det, så vil Allah subhanahu wa ta'ala få dig væk fra det her problem, som du siger alhamdulillah overfor. Men citatet siger også således, at du skal ikke sige det højt, fordi det vil gøre det handicappede menneske rigtig ked af det. Eller den person med det her problem. Hvis en person fremlægger et problem over for dig, så sig alhamdulillah, visk det, så han ikke kan høre det. Fordi så får han det dårligt. Når det er, at du siger alhamdulillah, at jeg ikke lever sådan, lige foran ham, så får han det rigtig dårligt. Konklusionen er dermed, at verden den har en bestemt struktur, en bestemt opbygning, og den er bygget på den her måde, at vi går igennem den her test, og Allah han er positiv, subjektiv, det vil sige, at han vil gerne få os imod det gode, men han er nødt til at skabe en årsag, for at det hele sker naturligt, og så skaber han de her problemer, og siger, okay, nu skal I reagere optimistisk, og behandle dem optimistisk, og så kan I indtræde opnå Allahs belønning. Så alle mennesker går igennem optur og nedtur. Det skal ikke være et spørgsmål. Profeten han havde også optur, han havde også nedtur. Det har vi også. Vi skal ikke tænke på, at der findes mennesker, der kun går igennem optur. Alle har optur og nedtur. Så det er ikke en sag længere. Sagen er snarere, hvordan du reagerer over for disse opture og nedture. هذا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.